bedre slette den anden der. Bedre slette den her. Så er der et større hul her. Ja, det er så Tampa og Lancer. Det er den, der giver mindst. Må vi putte den på tirsdag også. Og Tampa og Land kender bedre hvilke nu. Så er det den anden her. Tampa New Orleans. Slitting. Tampa Charleston. Så er noget plads, men altså det er bare noget, der bare står og høvler underskud. Så Ollis. Fordi det simpelthen ikke kommer bare til at koste tonsvis af penge. Simpelthen drop det. Kommer ikke til at tjene penge på det her. Under de der tossede mænd, der er der. Og deres tusindvis af afgang. Vi kan bare sætte den her ind mellem Tampa og Atlanta. Kan bare sætte den ind der. Men der var nu ikke min plan. Det ved jeg ikke. Skal bare slet resten af de her åndssvage flyvninger.
Så nu tager jeg gang i nogle af de her. Kan have gang i de her turbopropel. Få gang i dem og prøve at lave noget, der sådan giver overskud. Og så gjorde man også i gamle dage, der startede man jo ikke bare med sådan nogle kæmpe jetfly, man startede med sådan nogle mindre turbopropel. Startede man derop, og så når der kom i gang ens fly efter nogle uger, så begyndte man at leje sådan nogle mindre jets, nogle Embras. Og så lavede man sådan en lille hop med sådan nogle turbopropel. 3, 4, 5, 6 stykker der, og så så når det begyndte at løbe rundt og lidt overskud, jamen, så fik man sin første jet, sådan en Embra, et eller andet der. Lejede man sådan en der, man har sparet op til flere uger. Så, altså, eller sådan en lille fokkerjet. Nå, der er mange af dem. Ellers billig. Køb sådan en jet der. Kunne man godt købe sådan en. 1,7 million. Gammel en. Sæt mig lige se, om der er nogle andre. Det er sådan en 85 sæder der. Kunne sætte den ind mellem. Så der er sådan en Fokker 70, der er faktisk en der nu. Det er en, der vil liste. Ja, der er så også fire. De er fire. To og en halv million. Skulle man købe sådan en? En Fokker 100. Skulle bare købe den. Og så sætte den ind imellem. Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke købe den nu. Privat. Nu har jeg købt sådan en af. Købt den anden der. Køb sådan en der er spillet 1,7 million. Ej, det var leasing, det var forkert. Det var cash. Cash.
Der. Jamen, så må vi vente igen. Nå, nu er runder gang i tre. Den ene. Yes, så må den der kontant køre også ned. Så sætter den ind mellem Tampa og Lanza der med en økonomikabine i. Og så må lige ikke se Netflix mens. Og så den der Olsen Airways, der vil bare høvle penge ind. De næste 11 måneder indtil de lukker, så det er ikke sådan. Men på den anden side kan man jo så bare bruge det som hygge og sådan lidt, bare man kigger på gang om ugen. Og den står bare og hører, ligesom jeg havde det der Dubai der, som jeg glemte at tjekke hele måneden og så. Det er så lige meget, hvad jeg sætter ind her. Altså Los Angeles til Tokyo og sådan noget, så vil det give fyldt. Så kostdrop, der har vi vist gjort. Ja, der har vi her over Lise. Der kom 0 booking på. Så altså den her kommer ikke til at give overskud sådan. Rigtigt. Nej, så kan det flyve og sådan noget, så få fat på nogle flere dage her måske. Der er masser af dem nu, måske ikke have nogen nu, fordi jeg skal betale 1,1 million til 200.000 stykker, så. Det er det, de har gjort, dem der startede, de andre har fået fat i sådan 20-30 og sådan noget. De har fået fat, og så de er så bare begyndt at lave et kæmpe netværk. Så pengene væltede ind, jo. Yes. Men lad os lige tage en pause igen. Du er så forkert server. Der er lige tage en pause en time. Så lige unleash den anden der. Den anden fucker der. Så en halv time nu. Så må lige lave en route mellem Tampa og Atlanta.